Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag skal jeg vise dig, hvordan du kan få dine videoer til at ranke på Google. Ja, du kan også lave SEO-optimering på dine videoer, på din webshop, på din WooCommerce webshop. Det er faktisk ganske simpelt. Yoast har lavet et modul, der gør det nemt og enkelt for dig, og det vil vise dig, hvordan du kommer til at bruge i dag. Lad os straks komme i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. I dag der skal vi kigge lidt på, hvordan vi kan få vores videoer ranket bedre på Google. Det er jo sådan, at jeg jo selvfølgelig har en YouTube-kanal, det kan du jo se her, det er jo meget logisk. Og jeg har holdt lidt øje med, hvor min trafik den kommer fra til mine videoer. Og jeg har lagt mærke til, at en temmelig stor del af min trafik efterhånden begynder at komme fra Google Search, altså Google søgeresultaterne. Og det betyder også, at hvis du sidder og har en YouTube-kanal, for eksempel, og du gerne vil have dine videoer ranket bedre i Google, og dermed også få flere besøgende til at se på dine videoer, så er det, jeg kommer til at vise dig her i dag, bestemt også interessant. Har du en blog eller et website, der kører i WordPress WooCommerce, så er det bestemt også interessant at komme til at kunne ranke på dine videoer i Google Search, altså i Google søgeresultaterne. Det er der, vi gerne vil blive fundet, og jeg skal vise dig, hvordan du nemt enkelt kommer til at blive fundet i søgeresultaterne på Google. Jeg tænker egentlig bare at hoppe ind til computeren, og så skal jeg vise dig, hvordan man gør. Godt, så lad os prøve at se på, hvad der Yoast i virkeligheden kan gøre for dig i forbindelse med de her videoer. Det er selvfølgelig et plugin, som man skal købe. Selvfølgelig er det det, fordi et eller andet sted, så er det ikke sådan standard, at man sidder og optimerer på sine videoer. Det er fair nok, at de gerne vil have nogle penge for det. Og jeg synes egentlig, at de 69 euro, man betaler for det om året, de er godt givet ud. Når det så er sagt, så betragter Yoast lidt ligesom at købe bil. Man køber en bil, man sætter sådan i den, man drejer nøglen, eller man trykker på en knap, og så kører bilen. Og hvordan den kører, og hvordan den fungerer ud i morgen, og al elektronikken bagved, er jeg egentlig som udgangspunkt ikke interesseret i at vide noget om. Det vigtigste for mig, det er bare, at den kører, og den fungerer. Hvis du gerne vil vide lidt om det, ganske kort kan man sige, det der kommer til at ske, det er to ting, når du begynder at arbejde med det her modul her, det er for det første vil den crawl helt dit site, så alle de videoer, du har på dit site, de vil blive skemalagt. Det er faktisk sådan, at dine videoer, de kommer ind i scheme markup. Og på den måde, der vil alle dine videoer blive genkendt, når Google kommer ind forbi. Det vil simpelthen være nemmere for Google at finde videoerne. Det andet, der kommer til at ske, det er, at der kommer et XML-output, som Google også har nemmere ved at finde. Og det her XML-output kan du selvfølgelig submitte til din Google Search Console. Nu vil vi prøve at kigge på den, når modulet er installeret. Jeg har installeret det her, så jeg tænker egentlig bare, at vi hopper direkte på computeren. Efter installationen, hvad er det så, du skal gøre? Hvad er det for nogle indstillinger, du kan? Det er faktisk ikke ret meget, men det er faktisk meget simplere med at gøre. Jeg tænker egentlig bare, at hopper direkte på computeren her, og så kigger vi lidt på det i praksis. Her kigger vi jo så direkte ind i modulet. Det er faktisk allerede installeret. Man finder modulet, når det er installeret hernede under det, der hedder video. Man går ind i sin SEO hernede, og nedunder hernede, der hedder video. Klikker man her, så kommer man ind på siden, der ligger her. Siden her, den indeholder ligesom de grundlæggende ting, der skal til. Det handler om her, det er jo selvfølgelig, at du får det her XML-map ud, og XML-mappet, det ligger her, så man kan bare klikke der. Og så kommer man faktisk over og kan se, at det her modul allerede er installeret, og det er nok kørt igennem, og jeg skal nok lige kort vise, hvordan man gør. Her ligger alle videoerne, der ligger på sitet. Alle de videoer, der ligger på mit site, er faktisk også videoer, der ligger på YouTube. Men det betyder ikke, at man ikke kan bruge det. Tværtimod, så giver det faktisk en række fordele. Det vender vi tilbage til lige om lidt. Det man kan gøre her, det er, hvis man ønsker, at sitemappet skal blive skjult for almindelige besøgende, det vil sige, at man kan gemme det sådan, at man ikke umiddelbart kan finde det. Det kun være Google, der kan finde det. Det er jeg egentlig ligeglad med. Jeg ønsker bare, at mine videoer skal blive set så mange gange som overhovedet muligt. Men det kunne jo være, at du sidder og har nogle konkurrenter, som du ikke ønsker skal se dem, så er der mulighed for at gøre det. Der er også en mulighed for at deaktivere Media RSS forbedring, hvis det er, at du har mange podcasts på dit site, og du har nogle problemer der, så er der altså en mulighed for at slå det til og fra her. Som udgangspunkt, så kan man lave egne felter. Det kan være, at du sidder og har bygget noget af det. Det kan være, at du har en API-nøgle, som du skal bruge for at få adgang til din video, der vil hoste dem. Det skal man ikke, hvis det er YouTube. Så kommer det nærmest direkte ud af boksen. Det næste, der ligger hernede, det er at tillade dine videoer at blive afspillet direkte på andre websteder, som for eksempel Facebook og Twitter. Og det er jo kun interesseret i. Det handler bare om at få videoen vist, man kan faktisk slå det fra her, hvis man har lyst til det. Så kan man gøre det, man kan prøve at gøre videoerne responsive. Det er ikke nødvendigt at gøre det, fordi
De bliver hostet af YouTube her, så det er ikke noget problem. YouTube indlæringer. For siderne til at indlæse hurtigt vil kun indlæse YouTuber-spilleren, når brugeren klikker på play. Og det er vigtigt. Her sparer vi faktisk nogle få nanosekunder. Det er med at hente alle de nanosekunder, vi kan derude. Her sparer vi faktisk lidt tid, og det giver os jo faktisk et hurtigere site. Alt andet lige et hurtigere site ranker bedre. Så det har jeg selvfølgelig valgt at slå til. De andre ting hernede vil jeg ikke rode i. Det er ligegyldigt. Her der har vi så indholdstyper, som skal arkiveres i videopluginet, og der kan man slå til og fra hernede af. Jeg har slået projekter fra, jeg har slået lektioner fra, det kunne man selvfølgelig godt slå til, det gør ikke noget, de videoer, der ligger derinde, er faktisk også nogle, man kan finde på YouTube, så det gør ikke så meget. Quizzer og beskeder. Man kan selvfølgelig vælge her at slå til og fra, som det nu passer. Når man så har en webshop med WooCommerce indover, så vil der også være mulighed for at slå forskellige kategorier til og fra, alt afhængig af, hvad man har lyst til at gøre. Men som udgangspunkt har jeg det lidt sådan, hvis en video ligger på websitet, slår det til, det giver kun en fordel. Så jeg gør egentlig bare det her, at jeg slår det til dernede af. Sådan der, og så gemmer jeg min ændring. Og nu skal vi så gøre det første gang, vi kommer ind forbi, når vi har lavet de her ændringer her, så er det ligesom overstået hernede. Nu handler det så om, hernede, der var det faktisk være gennemtving, reindeksering af allerede installeret eller indekseret videoer. Det kan man altid gøre, og det vil jeg gøre i den her omgang her, så nu trykker jeg bare her på genindeksere, og så sker der det at plukke ind og stille og roligt køre dit site igennem. Godt, så er det faktisk udført. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi kan lige hoppe over og se, hvordan det ser ud over i XML-mappet. Og det gør vi meget enkelt. Vi lige at hoppe tilbage her en gang. Der er nogle ting, man selvfølgelig kan gøre nu, hvor det er, at videoerne de bliver indekseret. Der er en mulighed for at tilføje dem noget mere information, som gør dem nemmere at blive fundet derude. Så det vi gør her, det er, at vi lige trykker på sitemappet nu, og så har vi ellers bare alle videoerne, der ligger på siden, de ligger bare hernede, og der er også en tidsangivelse på, hvor lang tid de tager, så det behøver du ikke indstille. Som udgangspunkt, så er det allerede klaret, og det er du gjort, fordi det er hentet fra YouTube. Så det er jo super fint. Så det vi skal nu, det er, at vi prøver lige at hoppe ind og finde en enkelt video. Det er jo sådan, at vi skal have tilføjet de her tags, og hvad vi ellers skal gøre på dem. Den måde, man gør det på, det er, at man lige kort trykker på linket her. Og nu finder vi så videoen, der ligger. Den ligger jo så her på siden. Der er selvfølgelig en video tilgængelig på siden her. 7 SEO-tips. Nu gør vi så det, at vi trykker på rediger indlæg, ligesom man normalt gør, når man arbejder med sin indlæg på sin WooCommerce eller sin WordPress-site. Så bladrer vi lidt ned over hernede. Og så kommer vi ned til Yoast-modulet, og hvis det er, at du kender Yoast-modulet allerede forvejen, så kan du se, at der er en ekstra tab her, man kan trykke på. Den hedder video. Den klikker vi på, og herinde der er det så, at man kan gøre nogle forskellige ting. Hvis nu jeg har lyst til at lave et andet miniatyrbillede her, jamen, så kan jeg faktisk skifte. Det vil jeg ikke gøre, for det er det samme, der er på YouTube. Man kan jo selvfølgelig godt her lægge noget ind, som måske passer bedre overens med det, man har på sit webshop. Hernede, der kan man indtaste varighed. Det er allerede klaret, når det er YouTube-video. Det så vi ude i XML-sheetet. Så det er der ingen grund til at rode i. Hernede, der kan vi så lave nogle tags. Og tags er lidt ligesom søgeord. Så den her video her, den handler jo selvfølgelig om SEO. Den handler om 7 tips. Og så kan vi her kalde det søgemaskineoptimering. Så kunne man jo her skrive morning show for eksempel, og så videre, og så videre. Og når man har gjort det, at man har udfyldt med alle de tags, man mener, der er korrekte for den video, man har lavet, så hernede i bunden, der kan man sige, markere denne video som ikke familievenlig. Og det er jo mere, hvis det er et spørgsmål om, at man viser frække kostymer, eller man måske har nogle produkter, som henvender sig kun til voksne. Og så er der ingen grund til ikke at få det der markeret. Hvis man ikke gør det, risikerer man bare, at der bliver ballade. Når de her ting, de så ligesom er ordnet, det eneste, vi skal gøre her, jeg vil lige trykke på opdater en gang. Og så har man faktisk ordnet den her video. Nu kan vi prøve at gå tilbage i sitemappet en gang. Det gør vi lige her. Og så den video, jeg lige har siddet og optimeret, den vil faktisk ligge hernede. Nemlig nederst, der står nu her 7 SEO'er, den har fået nogle flere af de her tips, eller nogle flere af de her tags selvfølgelig. Og nu handler det egentlig om, at jeg får gået alle videoerne igennem. Det er relativt enkelt. Lad os bare lige tage det en hurtig måde. Man klikker her på, man kan åbne på et nyt faneblad. Man kommer over på selve siden, hvor den her den nu engang ligger. Man trykker på redigere side. Man går ned i bunden til sit Yoast-modul hernede. Man trykker på, skal vi lige derned, sådan der. Vi trykker på video. I og med, at en YouTube-video har den her allerede klaret, der står en masse fine tags hernede allerede, udfyldt med minutter og det hele, så den var ordnet, og så er det jo egentlig bare at gå videre til den næste, og på et eller andet tidspunkt, så er du færdig med det hele,
og så er du faktisk rigtig godt i gang. Når nu det er, at du har været igennem alle dine videoer, du kan selvfølgelig også gøre det før, det gør sådan set ikke så meget, fordi mange af de informationer, der allerede er taget, de er allerede på plads. Så det, der altså handler om her, det er, at vi lige skal kigge lidt på det her ting. Vi skal jo have det her sitemap, vi skal have Google til at vide, at det her sitemap, det findes for vores videoer. Så det, vi gør her, det er, at vi kopierer vores sitemap Stihop, og den hedder jo video sitemap XML, og den hedder Morning Show foran. Jeg skal lige sige, at de her descriptions her, det er faktisk det, der kommer ud af den description, du har under de enkelte produkter, altså den metatag beskrivelse, du har lavet. Lige kort forklare, hvor den er henne. Vi kan lige prøve at tage en side her. Den beskrivelse, der kommer ud, og det kan vi tage den her. Den beskrivelse, der kommer med ud sammen med videoen, er faktisk den samme beskrivelse, som du skriver i metabeskrivelsen herinde. Så på den måde, der hænger tingene sammen, så det skulle jo gerne være nogenlunde det samme. Nå, så nu har vi så fået lavet det her beskrivelse, så går vi over i den, der hedder Google Site Console, eller Google Search Console hedder det jo. Og herinde, der går vi ind under den, der hedder Sitemaps. Herinde, der ligger alle dine sitemaps klar, og det eneste, du så nu skal gøre, det er, at du lige lægger din streng ind her til for et nyt sitemap. Jeg trykker på send, og så bliver mit sitemap faktisk sendt ind, og så er det faktisk klaret, og det er allerede ordnet her, og det er klaret med succes, og den har registreret 22 webadresser, og det giver altså bare en større mulighed for, at du kan komme ud og lægge på søgeresultaterne ude på selve Google. Så lige prøv at kigge på, hvordan sådan nogle søgeresultater kan se ud på Google, så kan vi prøve at hoppe over her og kigge en gang. Jeg har søgt her på det, der hedder Velkomst Flow, og der er det sådan, at jeg har faktisk en video, der ligger her øverst i selve søgeresultatet på Google, så det er ikke under video, det er under alle resultater. Og det er altså her, du kan komme til at finde dine videoer, hvis du bruger det her system. Så det er altså helt sikkert det værd. Jeg tænker, at jeg lige hopper hen i stolen, og så slutter vi lige af med et par sidste tips og tricks til, hvordan du kan komme til at ligge bedre. Der er lige en ting, jeg glemte at vise. Jeg vil godt lige vise kort resultat. Det her med, at mine videoer, de er blevet fundet i Google. Hvor kan jeg finde det henne? Jamen det kan jeg jo faktisk inde under YouTube-panelet herinde. Så går jeg ind under den, der hedder Analytics, så trykker jeg på den, der hedder Rækkevidde. Og ind under Rækkevidde hernede, der kan jeg se, hvad det er for nogle eksterne kilder. Hvad for nogle eksterne kilder, der leverer mest af min trafik til min YouTube-kanal og til min YouTube-video. Og der er det faktisk sådan lige nu her, at det er 20,5% af den eksterne trafik, der kommer til min YouTube-kanal, det kommer faktisk fra Google Search. Og det er altså bare rigtig meget, og det er super vigtigt at få sin video ranket. Det kan det her Yoast-modul også hjælpe med til. Så hvis du sidder og har en YouTube-kanal og en blog, så sørg for at få det her gjort. Fordi alt andet lige, jo flere visninger du får, også på Google i forhold til det her, jo bedre ranket vil du blive, også internt i YouTube. Det er jo trods alt deres eget medie, så er lige, så det godt betale sig. Det var lige den sidste lille smukking, vi skulle have. Nu tænker jeg lige, vi hopper over i stolen, og så skal du få de sidste tips. Kom, vi smutter over i stolen. Sådan der. Det var jo ikke særlig svært. Jeg ved godt, modulet her, det koster nogle penge, men hvis man kigger på det, så er det ligesom en betaling, man betaler en gang om året. Og jeg mener, de der 69 euro, man betaler for det, i forhold til at komme til at ligge bedre med sine videoer i søgeresultater, og muligvis komme til at få noget trafik ind ad den vej, som faktisk konverterer rimelig godt, er bestemt godt givet ud. Jeg synes ikke, det er svært at have med at gøre det her. Det klarer jo stort til hele arbejdet. For en selv, man skal ikke kunne alt det her smarte udtryk, som jeg kort forklarer derhenne, hvad det egentlig er, at der egentlig sker sådan, kan man sige, bagvedliggende. Det handler om, det er, at man kan betjene bilen. Det er lidt ligesom, når man kører bil faktisk. Jeg drejer nøglen og trykker på knappen, så starter den, så kører den. Hvad der sker for det øjeblik af, at den kører til at stoppe igen, jamen der har jeg rettet nogle pedaler og noget, jeg kan styre. Hvad der sker ved motoren, er jeg egentlig ligeglad med, så længe det fungerer. Og det er det samme med Yoast-modulet her. Det fungerer, og det spiller bare. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad de her opdateringer, jeg har lavet på webshoppen her, de faktisk kommer til at betyde for rankingen på Google på de videoer, der findes på bloggen på website. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til noget af det, som jeg har været igennem her i dag, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen, som altid, til lige at skrive din kommentar hernede under. Og så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt, som jeg overhovedet kan, og besvare dine spørgsmål så godt som det er muligt. Hvis du synes videoen her der var god, og du faktisk kunne bruge resultatet til noget, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen her et like, tryk på abonner, og så der tryk på klokken,
så vil du nemlig også få en besked den næste gang, der er en udsendelse her for The Morning Show. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag. Held og lykke med at få dine videoer indekseret i søgeresultaterne på Google. Til vi ses igen en god anden gang. Ha' det godt så længe. Hej!